Hvad så sammen, og velkommen til endnu en video. I dag, venner, så er det simpelthen dagen, vi har ventet på i så lang tid. Det er første Food Champions Rewards, og jeg har jo spillet på to accounts, så det betyder, at vi har jo dobbelt så mange rewards, som vi plejer. Og ja, vi starter ind på Xboxen her, som vi har spillet, som ja, jeg ved ikke lige, hvordan i alverden får vi fat i vores rewards her. Hvad er det her for noget fisk? Jeg ved ikke, jeg har ingen idé, får vi 100 rewards. Premier tilgængelig, det vil jeg da gerne. Skal vi lige se, hvad den der er? Okay, der står ikke, hvilke vi får, men vi tager to megapakker. Jeg ved ikke præcis, hvad vi får, men vi tager de her megapakker. Og vi fik rank 1. Decent, okay. Nå ja, det er selvfølgelig fordi, at vi har fået rank 1. Grundet af, at det er i division 2, tror jeg det er. Plus, jeg oprettede accounten torsdag aften, og så skulle jeg nå at kvalme mig, for det er klart, så har jeg spillet en masse kampe. Så vi får rank 1 alligevel, dog i division 2, det gør vi så ikke næste gang. Vi fik Elite 3 på Xbox-accounten her, hvilket jeg er tilfreds med, det må jeg sige. Det er taget betrækning, det hold jeg spiller med, så er jeg okay tilfreds, også fordi jeg har ikke spillet på Xbox i så lang tid. Og der er virkelig forskel, det kan man virkelig godt mærke. Så det er fint nok lige at komme i gang med det. Vi får, ja, der er ikke så meget lavet om. Der er tre player picks, som det er det lager, hvor det er det samme som Elite 1. Og så er der selvfølgelig en 100k-pakke og en formpakke. Jeg synes ellers lige, at der stod på rewards, at man havde fået noget ekstra, men det ser ikke sådan noget alligevel. Nå, vi tænker, at vi starter herovre til højre. Den, som vi selvfølgelig går efter, er jo selvfølgelig Rashford. Det tvivler jeg på. Vi får, okay, Florenzi i den første. Han er et rimelig decent indskiftningskort på sådan en camp. Også Finder. Okay, det troede jeg ikke engang, han havde. Har jeg skills? Så er Florenzi et helt fint kort at have på den offensive. Han kan forbedre holdet i hvert fald, det er jeg ikke i tvivl om. Så den næste, hvad har vi her? Ellers Kudus og Uzayaraba. Det er sådan lidt, jeg vil gerne vælge ham her, men jeg tænker bare, Kudus er mere... Der er mere idé i det. Der er lidt mere idé i det. Det tror jeg så, det bliver til. Jeg tror, vi tager Kudus. Så den sidste her. Kunne være vanvittigt med Rashford. Eller Timo Werner selvfølgelig. Vi trykker. Hvad bliver det til? Det bliver jo til en anden 86 rated. Desværre. Det havde været fedt med to af de andre 86 rated. Men desværre ikke. Vi får Florenzi. Og ja, vi kan i hvert fald, to af dem kan i hvert fald bruges. På det her er det måske bare for høj rating. Men ja, vi fik lige 70k i banken. Det kan hjælpe rigtig meget på hold bare på det. Og så har vi selvfølgelig også nogle pakker her. Der er en del pakker, må man sige. Det er det her sjældent, vi køber den her sjældent guldpakke. Vi fik jo rank 1, så det får jeg i hvert fald ikke på min PlayStation. Det gør jeg i hvert fald ikke, fordi jeg spiller alle mine kampe på Xbox, der er jo den torsdag der. Så det er så åbenbart sådan, de har lavet det, så der skal grindes en masse rivals i dag, hvis man skal have nogle point. Det er jo helt skørt. Ikke lige den bedste starterpakke der, hold da op, men ja. Vi gemmer det, så kan jeg sortere i det senere på dagen. Okay, alligevel syg nok pakke, at man får for det. Men okay. Jeg kan ikke se, om det er bort. Jeg tror ikke, det er bort, men det er det så, selvfølgelig. Det er simpelthen ham højere med den form. Ja, det er det. Hvad er det nede? Yeah, boy! Yeah, boy! Det tager vi. Og et player pick. Som om vi ikke har fået nok player picks. Lad os tage en til, og det bliver... Tag det, unge. Endnu en mega pakke. Lad os give det et skud. Kom så, EA. Lad være lige søde, EA. Please. Bare lige for sjov. Bare lige være lidt søde. Det er... Jeg tror, det er et board. Jeg har ingen idé. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg snakker om, men det er et board. Kom så brasiliansk. Edmil Dau. Eller Thiago Silva. Men Edmil Dau må godt være, at han er selvfølgelig ikke board. Jeg ved det godt. Jeg sejler lidt. Jeg er stadig ny til åben pakker i år til. Jeg skal lige huske alle ratings og sådan noget. Men Thiago Silva. Okay. Jeg kan godt gå på 485 rated, men pace, den er ikke den vilde. Og ellers ikke noget specielt godt. Jeg går her for Thiago Silva inden. Ellers ikke noget specielt. Det bliver også en gamer, som vi skal satse på at få solgt lidt. Der var ikke nogen duplicate. Det er den sidste af Rivals Rewards. Så det er jo selvfølgelig kun Rivals Rewards, vi er i gang med at åbne her. Som hvad siger den? Den siger en walkout, som ikke er en Champions League. Den siger simpelthen en CF'er. Det er Higuain. Det er det jo ikke, det er Dybala. Altså, jeg sejler fuldstændig, vi får Dybala. Higuain, jeg ved udmærket godt, han ikke engang spiller i Juventus mere. Det er fuldstændig vanvittigt, hvad jeg siger her. Det er fuldstændig vanvittigt. Vi får en walkout i den sidste år. Jeg ved ikke lige, hvad Dybala han går for. Men vi tager det. Selvfølgelig tager vi da lige en walkout. Når man tager Argentina, håber man selvfølgelig altid Messi. Men jeg ved også godt, det er noget andet end Portugal. Der er kun to andre. Og Pjanic. Okay. Dybala, hvad går han for? En 50k måske. Det var simpelthen vores Rivals Rewards på Xboxen. Og så går vi til Elite 3 Rewards'en her. Vi tager en 100k pakke. Første 100k pakke på Xboxen bliver det til.
lad os se, om vi kan hive noget op af hatten her. En walkout måske. Det er en walkout, og det er ikke heller ikke i det Champions League, så det er jo fint. En spanier, okay. Så en venstre... Det er Alba. Jordi Alba. Bak Jordi Alba. Det er et fint kort. Jeg ved ikke lige, hvad han går for. Jeg tænker ikke, Bax er det helt dyre. Det er jo kun Mendy. Han går for 1 milliard, åbenbart. Men ja, okay. Okay. Vi tager Jordi Alba. Det er fint. Vi tager 2 walkouts i streg. Det gør vi det. Så kan vi også lige få en walkout i den sidste. Så vil det være tilfreds. Og Umtiti og Ødegaard. Hvad går han for? 30 på. Lad os sige det. Og så er det den sidste pakke på Xboxen her. Hvis vi skal have et decent hold til i morgen på weekendligaen, så skal vi have en... Rashford vil være rigtig godt. Forventer det selvfølgelig ikke, men vi giver det da stadig et skud og åbner pakken og håber på bare en walkout. Det kunne være sjovt. Og det er det. Jeg ved det ikke. Det er det ikke. jeg kan også bare mærke, at det bliver heller ikke walkout på nogen af mine andre. Ja. Don Olmo. Dani Olmo. Nej. Kickfeld. Og det samme med Jeboi. Det var simpelthen Xbox Rewards. Jeg ved ikke. Det er okay. Vi fik 2 walkouts, så... Der er i hvert fald lidt, det er i hvert fald, vi fik i hvert fald mere end mit hold gik for i forvejen. Så der burde kunne opgraderes noget i hvert fald. Om hvor godt det lige bliver, det ved jeg dog ikke endnu. Men i hvert fald, så lad os lige hoppe ind på PlayStation-accounten. Så er vi simpelthen inde på PlayStation-accounten, hvor det gik lidt bedre i forhold til Foot Champions. Men rimelig meget dårligere i forhold til Rivals, er jeg overbevist om. Fordi man jo selvfølgelig ikke kunne få, ja, for hvis der ikke spillet nogle kampe, så man ikke kunne få noget ud af det. Så jeg tror, det er en solid rang 3, vi har fået i Division 1. Er det rigtigt? Det er en rang 3. Så der skal grindes i dag, hvis vi skal have en chance for at få noget bedre end det, kan man sige. En megapakke med sjældne spillere og en megapakke. Så ja, det andet det var bedre, det må man sige, på Xbox-accounten. Men i Foot Champions, der fik vi jo selveste Elite 1. Og det er jo den højeste rank, man kan få, udover selvfølgelig for top 200. Det er okay, jeg vil selvfølgelig gerne forbedre, fordi jeg fik 27-3, som nok nogen af jer ved. Jeg vil gerne forbedre, det skal man i hvert fald i år, kan jeg fornemme, hvis man skal være med til kvalt osv. 125k, de er altid sygt dejlige at få i banken der. Så er der, 3 picks og 2 100k pakker og 2 team of the week packs. Så lad os give det et skud, se hvad vi får. Der her ville det være game changing, hvis jeg fik Rashford. Jeg tvivler, men lad os komme til sagen. Det kunne være fedt jo. Det er nødt til altid at håbe på det. Vi får Florenzi også i den her, og det tager vi også 100% Florenzi. Fordi, ja, kudos. Skulle nok ikke under med ham, for vi nok at vælge med igen. Næste, hvem tager vi her? Det er simpelthen... en anden 86 rated. Lad nu være, EA. Vi tager højst rated i forhold til SPC'er. Jeg kommer ikke til at bruge Mele på nogen måde alligevel. Så, ja. 86. Ej, det er simpelthen... Det er jo godt lige at give en Rashford. Det kunne de altså godt. Og en Zlatan. Og en Depay. Ham kan vi sagtens bruge. Depay kan vi simpelthen godt bruge. Det er en god supersop. Det synes jeg. Jeg havde lidt til at sige Zlatan for banter, men jeg vil hellere have... Jeg er nødt til at sige Depay. Det ville være fuldstændig idioti at tage Zlatan. Så decent. Ikke en start, Elver, der kommer ind der, men vi tager det der. Vi tager det 100%, så det gemmer vi. Vi går videre. Lad os se. Vi starter med en mega pakke. Det var jo den pakke, som jeg har meget kær, fordi jeg fik Timothy og Van Dijk sidste år i den. Tvivler ikke på, at vi får ham nu, men Van Dijk ville da også gøre det. Vi får i hvert fald ikke en walkout, så det er sådan der. Bortes kan jeg stadig ikke se, men jeg tror ikke, det er en bort. Arreola? Jeg kan ikke. Okay. Arreola. Det var godt en rigtig pakke. Vi gemmer det hele. Hvad så ellers? Så den her mega pakke med sjældne spillere. Der må der altså gerne lige hoppe en walkout op. Det kunne da have været sjovt. Det er det simpelthen også. Hold da op. Og det er ikke... Det er James League. Okay, det er målmand. Er det Oblak, please? Nej, det er Handanovic. Og får en walkout, det tager vi. Der er jo alt muligt andet, der kan være i pakken, som stadig går for noget. Altså, det er der jo. Der er også en form og Douglas Costa. Douglas Costa kan jeg ikke forestille mig går for noget. 20k, okay. Gabriel Jesus, også en 30-40k. Okay, decent. Handanovic, en 15k måske. Guy, så Amavi. Jeg skulle sige, det tror jeg ikke på. Ja, en kviksel også der. Ved du hvad, vi gemmer den pakke her. Den var decent. Der var meget blandet bolcher i. Og det er en Frank Lampard. Kunne måske godt få noget. Gå for noget. Det ved jeg ikke helt. I hvert fald, det var vores Rivals Rewards. Fin Rivals Rewards for ikke at spille en eneste kamp i Rivals. Det var sgu okay. Jeg prøver at se, om jeg kan få spillet en masse kamp i dag. Så går vi videre til 100k pakke. Kom nu, EA, please. Vær søde. Det kunne jeg rigtig godt tænke mig. Og det er en walkout. Det er så en Champions League. Så det er meh. Jeg mener, det er rigtig godt. Det er altså ikke. Det er noget, det er simpelthen Milinkovic-Savic. Simpelthen. Ja, 85 rated. Nu til at se, hvad der ellers er i den pakke her. 2 andre Champions League. Ja, en 5-2 eller sådan noget. Hvis vi skal have et icon, det plejer jeg altid at sige, fordi det er jo også sidste mulighed for at få et icon. Så skal det jo være nu. Jeg tvivler, men vi er nødt til at håbe på det. Kom så, EA. Vær søde ved os. Det kunne være rigtig, rigtig sjovt.
rigtig sjovt. Jeg har brug for det her i starten, det kan jeg mærke. Endnu en walkout, og ikke Champions League den her gang. Det er min form, er det ikke? Det er ret meget min form. Det er Parejo, er det ikke? Det var Parejo. Jeg synes, jeg kunne se det på lyset, det var min form. Så Parejo, det er jo en walkout lige meget hvad. Så det tager vi. Det kan være stadig være Ronaldo, der ligger i pakken, så vidt jeg så ved. Og så Brandt, ja. Det blev i hvert fald ikke til en Ronaldo, der kan stadig ligge en Neymar eller Mbappe. XD. Ja, vi gemmer det bare. Og så ser vi ellers Dillemans. Ja, okay. Vi gemmer også bare den her. Det var simpelthen vores 100k pakker, som vi satte på det sidste her. Det er sidste skud i bøssen, som man siger. Så må vi give det et skud, den her. Bare walkout til dem, det vil altså også bare give spændingen. Bare give spændingen vil hjælpe en del, og det gør vi ikke i den første her. Det er helt horribelt jo. Helt horribelt, de her pakker. Danmark, vi får mele. Gem om, men det bliver nok ikke solgt rimelig hurtigt. Så den sidste pakke i første rewards. Kan I ikke gå ned og smide videoen en like, venner, for at få noget hype på den her, så vil jeg sætte sindssygt meget pris på det. Ellers så er der ikke så meget at gøre, end at håbe på det bedste. Og vi giver det et skud. Kom nu, please. Please. Nej, ej, de er jo helt vanvittigt dårlige, de her pakker. Hvad blev der dengang, hvor man var sikker på en 83 rated, eller hvad det var? Så får man Oshiman her, altså. Ej, EA, come on. Det kudos fik vi igen, som sagt. Det tænker jeg nok, at vi ville få ham igen. Det, ja, Kviksel måske Oshiman. Ah, måske 15 kunne bare måske. Det kan være, man kan være heldig for at snytte en til at købe ham for det. XD. Så ja, det er jo ikke meget mere end 60k i hvert fald i de to pakker. Det er lidt hårde tider. Ingen Rashford havde håbet på en dejlig Rashford. Men det var simpelthen vores rewards på begge konsoller. Så må vi se, hvad vi kan få ud af det. Jeg har overvejet... Jeg ville se, om jeg kunne få råd til at få Rashford ind her, i stedet for Martial. Men jeg tvivler på det, at det kan lade sig gøre nu, desværre. Men i hvert fald, tusind mange gange tak, fordi I har set med, mine damer og herrer. Husk selvfølgelig at smide videoen, like, hvis du kunne lide videoen, og gerne vil se flere rewards her i fremtiden. Og for også, I er sikre på at skulle se de rewards i fremtiden, så og andre videoer, så husk selvfølgelig at subscribe til min kanal. Og skriv ned i kommentaren, hvad fik I jeres rewards? Jeg vil rigtig gerne høre, hvad I fik ned i jeres rewards. Og først, hvilken rang fik I? Om I fik sølv 1, og så fik 2 Rashford. Eller om I fik top 200, og ikke fik en eneste Rashford. Jeg vil gerne høre det ned i kommentaren. Jeg skal nok læse dem alle sammen, det lover jeg. Ellers så tror jeg ikke, jeg har meget med dem for gang. Og så ses vi ellers ved. Okay.